Ja, vi står her med Tille Marie fra Bellahøj Skole, og jeg vil lige starte med at høre dig. Hvad synes du om kampen i dag? Jeg synes, det var en god kamp. Der var meget fair play. Der var også nogle skub og sådan noget, men det synes jeg, vi tog fint. Men så gik man hen og sagde undskyld. Hvad med, havde I talt om modstanderholdet fra Gladsaxe? Havde I talt omkring deres styrker og svagheder inden kampen? Nej. Nej. Hvordan med selve kampen? Altså, I kom jo rimelig hurtigt foran med 3-0. Og hvad tænkte du, da I får de her tre hurtige mål? Jeg blev glad, men jeg tænkte også, at vi må ikke give op endnu, fordi de sagtens noget indhente os. Og hvem er de bærende kræfter på jeres hold, synes du? Altså, hvad er det for nogle spillere, som virkelig gør det godt hos jer? Altså, Rosa gør det jo ret godt, men jeg synes, alt i alt, så gør vi det alle sammen ret godt. Ja. Vi giver hver en indsats, det holder. Ja. Hvis du lige skal sætte lidt flere ord på Rosa, altså, hvad er det, hun er god til, synes du? Hun er god til at brede spillet ud og drible sådan, komme under modstanderne. Ja. Og se hullerne. Ja. Hvad er dine forventninger sådan til resten af turneringen? Altså, hvor langt kan I komme, tænker du? Jeg tror, vi kan nå ret langt. Jeg synes, vi har et stærkt hold. Så jeg tror, vi kan godt komme op til semifinalen deromkring. Ja. Og hvad med næste kamp? Har I talt om, hvem vi skal møde der? Har I set noget? Har I set frem i programmet til, hvem vi skal spille mod der? Ved Nej, ikke endnu. Det gør I nok, når I kommer hjem, så. Ja. Super. Tak skal du have.